FC Skanderborg de har i efteråret været en stor succeshistorie. Holdet under ledelse af den tidligere topspiller Claus Christiansen. Ja, de var altså oprykker, men de var da så ret så ligeglade med imponerende 39 point. De er nemlig hentet i 13 kampe og en hurtig udregning. Ja, det giver altså fuld gevinst i alle kampe. Det er ganske enkelt fremragende. Betson de er lige nu ude med vinderspil på kredsen, som de altså tilhører. Og det er Danmarks seriens pulje 3. Her er de gule trøjer altså ikke overraskende store favoritter til at slutte øverst. Odds 1,05. Det er ikke meget, men når man så ser på stillingen, så er de altså hele 12 point foran nummer 2, som er Ringkøbing, der dog alligevel egentlig har gjort det flot med 27 point efter 8 sejre, 3 krydser og kun 2 nederlag. I det midtjyske der er der endda hentet forstærkninger ind til forårets bestræbelser på den her historiske oprykning til anden division. Rasmus Hansen, tidligere Superliga-spiller i både Silkeborg og Randers, ja, han bliver så omdrejningspunktet på den centrale midtbane, og så er en gammel kending hentet i form af Nicolas Nørgaard. Den hurtige kantspiller, han har lige haft et par i den blå øjertrøje, men vender altså nu tilbage, og altså dermed 2 klare forstærkninger til det FC Skanderborg-hold. Hvis man har 1 million kroner, så er det måske at smide dem på FC Skanderborg, og meget skal selvfølgelig gå galt, hvis de skal snuble i det her vinderspil. Jeg vil dog alligevel anbefale at prøve noget helt andet, hvis man spiller på kredsen her. Ringkøbing, de har et vanvittigt stærkt hold, og til odds 10, jeg synes jeg altså, du i stedet skal prøve at spille lidt skejser på dem. Godt nok skal de hente 12 point, men rammer de lige formen, og bliver Skanderborg fældet af de her såkaldte gummiben, ja, så kan alt jo altså ske. Det vil altså sige den sikre, det er at give FC Skanderborg et skud, hvor må den ret så dristige. Ja, det vil altså være at give vestjyske Ringkøbing en lille slat. Held og lykke med det.